I dette program skal vi besøge to forskellige campingpladser, der ligger helt ud til Adriaterhavet i Po-deltaget syd for Venedig. Ved at fortsætte cirka 1-2 timer længere mod syd fra Venedig, findes der helt nye og anderledes oplevelser. De to campingpladser Spiaggia e Mare ved byen Porto Garibaldi og Camping Barricata i nærheden af Bonelli di Porto Tolle ligger i hver deres område i Po-deltaget og byder på skønne ferieoplevelser lige uden for døren. Hertil kommer, at skønne byer som Venedig, Comacho og Ravenna ligger inden for korte afstande i bil. Vi starter på den trestjernede feriepark Spiaggia e Mare, der ligger helt ud til Adriaterhavet og i Po-flodens delta. Store dele af regionen er optaget på UNESCO's verdensarvsliste over bevaringsværdige steder. Regionen Emilia-Romagnas Parco Regionale del Delta del Po strækker sig over provinserne Ferrara og Ravenna og dækker et areal på 58.000 hektar. Naturparken og den særlige laguneområder udgør et ideelt miljø for hav- og vadefugle, og deltaområdet besøges af mange, der både holder af fuglelivet og som er aktive i det grønne på anden vis. Campingpladsen ligger bare 10 minutters gang fra selve byen, og her finder man restauranter og butikker med souvenirs og dagligvarer. Byen er helt klart en ferieby, hvor strandlivet er det, som trækker mest. Stranden strækker sig fra byen og hele vejen hen forbi campingpladsen. Spiaggia e Mare er allerede ved første øjekast indbydende, og man kan se, at der er ordnede forhold. Receptionen betjenes af et service-minded personale, der sørger for, at man får en god ferie fra starten af. Campingpladsen har en masse grønne lommer, hvor man kan bo i mindre afgrænsede områder, hvor man ikke fornemmer, hvor stor campingpladsen egentlig er. Uanset hvor man bor, er der ikke langt til faciliteterne eller stranden, der går langs hele campingpladsen. Der er både en stor købmand og en rummelig restaurant med et bredt udvalg af menuer. Lige udenfor ligger legepladsen. På stranden møder vi familien Vært og familien Iversen Jensen, der har mødt hinanden på campingpladsen for 4 år siden og har holdt ferie sammen lige siden. Men spørgsmålet er, hvorfor de vælger at komme tilbage til Spiaggia e Mare år efter år. Jamen, vi kender det. Og det er det for mig, når jeg rejser alene med mine børn, som jeg gør meget, så er det bare rigtig fedt, at jeg ikke skal bruge tid på at lære dem. Altså, de er fuldstændig trygge, når de kommer ind her. Jeg er tryg ved, at de lukker ned til stranden om natten, og du kan ikke bare komme ud, altså du skal have kort, og jeg er tryg ved at bare sige, nu er vi her, så kan I bare rende rundt. Det er fordi, vi kender det. Det er ikke for stort, og alligevel så er det, der er alt, hvad der skal være, og det vil sikkert være lige så godt andre steder, men det der med at tage springet med at prøve en anden, det er altid lige her. Det er lidt trygge, ikke? Ved at vende tilbage til samme sted. Den er rigtig god og børnevenlig, og så er det også dejligt, fordi stranden ligger så tæt på. Jeg bader hele tiden. Den er fin, fordi at det er sand, og der er lige en lille smule skaller i kanten, men ellers er det sand, og så er der lavvanden. Altså selvom der er højvand her, er det lavt. Her må man ikke gå ud til navlen, fordi så er man helt ude over stenene derude. Så kan vi jo ikke se vores børn, ikke? Men det er super. Altså, og her kan de få lov til at tage et badedyr med i vandet. Det kan vi jo slet ikke ud i Vesterhavet også, så det er super. På stranden er der en god kombination af folk, der bare bader, slapper af og nyder solen, men også andre, der er mere aktive med vandsport. Det gode er, at man kan gøre lige det, man har lyst til. Jamen, det er jo den dejlige klima, der er hernede, ikke? Og samvær med venner og sådan noget, det er rigtig hyggeligt. Den er super. Altså, der er ikke ret langt til noget. Altså, der hvor vi ligger, der er der fine badefaciliteter, og vi bruger aldrig vores eget, selvom vi kan bade ned i vores, der går vi op på bade, og jamen altså, der er tæt, alt ligger tæt sammen, ikke også? Så vi har været på de store pladser, hvor vi skal bruge alt af for at komme frem og tilbage, det gider vi ikke. Jamen, den er genial simpelthen, fordi alting på den her plads, det er inden for 50-100 meter, altså poolen og stranden og købmanden, så det hele det centrale, det bliver ikke for stort. Det er ikke stort og voldsomt, så man skal bruge en halv dag på at vandre fra den ene ende til den anden. Så det er det, vi synes, der er rigtig lækkert på pladsen. Spiaggia e Mare's helt store trækplaster er 2 forskellige swimmingpools, der anvendes af alle, så snart portene åbnes. Ingen tvivl om, at solen trækker i de mange danskere, som har fundet en god plads langs swimmingpoolens kanter. Familien Ringheim Jacobsen er en af dem, og der er flere gode grunde til, at de er på campingferie. Jeg synes, det er en dejlig plads. Der er rart at være her.
Jeg synes, det er lækker campingplads. Rigtig, rigtig dejlig. For børnens skyld. Og prisen. Det er budgetvenligt. Jamen, det er første gang, jeg er på campingferie, så det er lidt for at lave noget andet. De sidste par gange, vi har taget på ferie, har lidt været for min skyld, fordi jeg dyrker noget, hvad hedder det, noget sport, som kræver, at man tager på ferie andre steder end en campingplads i hvert fald. Så blev valget lige på det her i år. Selvom de fleste daser ved poolen, så kan man også foretage sig andre ting. Det store svømmeareal anvendes også til gymnastik og vanaerobic. Det sker både om morgenen og midt på dagen, hvor man lige kan få et afbræk i solbadningen. Det sker selvfølgelig til god musik. Aktiviteterne ved poolen kan de fleste blive enige om er gode, men når det kommer til overnatning, så bor gæsterne vidt forskelligt på campingpladsen. Vi har lejet et telt. Jeg ved ikke, om man kan så det et telt, der bare står på pladsen fast, så man ikke skal have noget at gøre med at sætte op eller noget. Og det var lidt for prisen skyld i år. Det var rimeligt til de penge. Vi bor i mobile home. Det er det, vi finder. Jamen, teltet er lige så godt som end, men det er altså lige et toilet, ikke også? Det er sådan set det, vi mangler. Det er sådan set det eneste, jeg kan sige, der ikke er i et telt, som vi er meget glade ved, at vi har i mobile home. Vi har været her 5 gange, og vi kan bare rigtig godt lide stedet. Jamen, fordi at det hele ligger så tæt på, og man kan komme ud og se en masse. Spiaggia i Marte er en campingplads, hvor man holder utrolig meget af børn. De har en stor plads i aktivitetsledernes hjerter. Hver eneste dag er der leg, sport og mange andre forskellige aktiviteter for børn. Det kan være alt fra Nutella-fest, hvor der uddeles Nutella-sandwich til alle, eller børnedisco med alle mulige forskellige temaer, hvor børnene også selv får lov til at underholde. Det gode ved disse aktiviteter er, at det er musikken, der samler børnene. Sproget bliver derfor ikke en hindring for de danske børn. For de voksne er der hver dag morgen- og aftengymnastik, hvor man kan få pulsen op og samle appetit til næste måltid. Ferien lader til at være en oplagt mulighed for at holde formen ved lige. Alle aktiviteter er inkluderet i overnatningsprisen. Indimellem inviteres der også kunstnere fra området. Her vises for eksempel glaskunst, der er et af de få håndværk, som hele Po deltaget er kendt for, og især området omkring Venedig. Med glas i forskellige farver og en gasbrænder kreeres der smykker og små udstillingsgenstande. Få kilometer fra Spiaggia i Marte ligger en af Italiens små romantiske byer. Comacho er grundlagt på 13 små øer, og byen er forbundet med små broer, der går hen over de smalle kanaler. Byen bliver med god grund kaldet for Lille Venedig, og man oplever den bedst ved at tage på en kanalrundfart. Broen Tre Ponti er byens vartegn og tegnet af Ravenna-arkitekten Luca Danesi i 1634. Broen, hvor fire kanaler mødes, var i sin tid den eneste indgang til byen, der lå i et stort lavvandsområde med vand på alle sider. I dag ligger Comacho 7 km fra kysten. I Comacho finder man også gode markeder, hvor for eksempel fisk er en stor specialitet. Man kan smage dem på de lokale restauranter eller tage dem med hjem og grille.